Dengang stemmer jeg for et bedre EU. De skal prøve at forklare det. Forklare, hvad de vil, så enkelt og tydeligt som muligt. Og de skal gøre det uden omsvøb, og de skal gøre det med ærlighed. Hvis det nogle gange bliver for meget detaljstyring, ikke? Altså som krumme agurker og hvad det nu kan være, ja. Hvor man siger, at det er lige pjattet nok. Men som helhedsbetragtning, så er jeg bestemt for. Det er trods alt forskelligheden, som gør, at man ikke 100% kan snakke sammen, når der så også bliver en masse bureaukrati ud af ting. Jeg synes, det er vigtigt, at den enkelte borger tager ejerskab, fordi EU det er jo en del af os.